Vi hjælper vores kunder med rørkonstruktioner. Det kan være alt fra enkle emner til helt store konstruktioner. Med købet af LT14 har vi fået købt Nordeuropas største rørlaserskærer, som gør, at vi kan udnytte 15 meter materialer, og vi kan få 15 meter emne ud af maskinen igen. De kunder, vi kan hjælpe med LT14, det kan være kunder inde i byggebranchen, det kan være kunder for offshore, og det kan også være noget helt tredje. Det er generelt alle, der har store emner, som andre ikke kan håndtere, eller store konstruktioner. Den teknologi, der følger med maskinen, det er R-Tube-programmet. R-Tube gør det nemt at håndtere konstruktioner, da man kan kaste en samlet stepfil ind, og derudfra kan programmet fortælle dig, hvor mange længder i hver dimension du skal bruge, alt efter hvordan det er tegnet. Det er en fordel for kunden, da vi nemt kan håndtere og give et tilbud på et maskinstativ, fordi programmet hurtigt kan fortælle os, hvad vi skal bruge forskellige længder. Der er stor frihed i R-Tube til at programmere det, kunderne ønsker. Det kan være alt fra talgraveringer, det kan være til tab og not, og om det skal være 2D eller 3D snit, vi skærer. Med JPPC's værdier, der går vi ind for, at vi siger, hvad vi gør, og vi gør, hvad vi siger. Så hvis jeg har lovet en levering om 5 til 6 arbejdsdage, så får kunden det inden for 5 til 6 arbejdsdage.